Jeg skal lade min lort. Min daglige lort. Ej, for fanden, den kunne jeg sgu ikke spise. Nej. Hvad fanden er det egentlig, jeg laver her? Hvad fanden laver du her? Det er en lille stakling. Hvor bare krabber jeg? Okay, jeg kan godt give dig nogle penge. Bare lige 2 sekunder. Jeg skal nok give dig nogle penge. Jamen, jeg skal nok give dig penge. Se, nu bliver du stinkende rig. Jo. Jeg stjæler dine penge fra dig. Hvad fanden laver du? Hjælp! Nej. Nej, mine penge. Jeg er sur. Jeg er sur, fordi jeg må komme tilbage på hende. Hvor skal jeg starte? En telefonbutik. Jeg har altid drømt om at have en telefon. Den er god. En god telefon, jeg har fundet. Ja. Værsgo. Den koster 3.000. Ja, her. Det tror jeg aldrig nogensinde, du ville være rig nok. Ingen tror, jeg er rig nok. Men jeg er lige bare stjæler folks penge. Nej, der er bare noget, det skal jeg ikke. Skål. Hun tog op til anden etage. Der gik lidt tur. Baggrundslyd. Det var godt nok den længste elevatortur, jeg nogensinde har kørt på. Tøj. Det skal nok se ud, så jeg ser rig ud. Den der. Det der. Godt. Nu ligner jeg sikkert sådan en rig person. Nej, bare det her. Ja, det bliver 2 kroner. Jamen, det er måske lidt for meget at slå. Puh. Alt for mig. Du får lidt tilbage. Du får lidt tilbage. Tak. Ja, det var så lidt. God dag. Tak. Jeg skal lige have mit tøj på. Farvel. Det var simpelthen større, det der. Nu har han tøj og en telefon. Hvad har man så ellers brug for her i livet? Jeg ved. Spag. Det butik, det skal jeg skal ikke have noget inden. Jeg har ikke nogen babyer. Jeg skal have en spag. Jeg vil gerne bære min helt normale spag. Ja, det får du nu. Tak. Jeg lægger alle mine velfortjente penge væk. Den skal være ekstremt god for hunden.
Det var så let. Så vel. Ja. Fortsat god dag. Jeg tror, hvor hende der stjal dine penge var. Ja. Hvor skulle hun sidst? Hun var inde i center for spag. Oh my god! Jeg må fange den med det samme. Tak for hjælpen. Ja. Ja, det kan hun sgu ikke slippe væk med. Jeg fanger hende. Det må du sgu undskylde. Jeg så da ikke, du var for lille. Okay, farvel. Jeg skal kratte med at finde den. Okay, den er 20. Jeg skal lige lidt lort først. Namme. Præcis. Han tog ned til. Der var hun. Åbn elevatoren. Åbn elevatoren, tak. For fanden. Ja, du giver mig penge tilbage, og det er Leno. Ja, det skal du nok få. Men jeg elsker dig jo. Tæller du til mig, eller tæller du til pengene? Ja, jeg tæller sgu da til pengene, din dummer ikke. Ja, det synes jeg. Ja, penge overalt. Hvad fanden? Giv mig alle pengene. Det skal blive dejligt at være rig igen. Igen. Altså, du stjæler jo penge. Men har du ikke flere penge? Jo. Du har kun stjålet sådan et par millioner. Jeg har sådan omkring 252 trillioner tilbage. Men det er jo nærmest ingenting overhovedet. Har du et bedre bo? Jeg har et større bo. Det er derfor, jeg er bange. Så ja, jeg har et større bo. Du kan flytte ind. Som tak for, at du gav mig mine penge tilbage. Okay, så du ikke så, hvad jeg stjal dem eller noget? Nej, du brugte kun 1% alligevel. Okay. Så altså, det er lige meget. Kom, følg med mig. Det skal så være afslutningen. Ja. Det var så sådan, vi mødtes. Det var noget af en historie alligevel. Ja, det var det sgu. Jeg skal da lige